før vi skal gå ind. Ja, lad os lige vente til, at jeg ikke kommer. Der kommer nogen nu. Kommer en dame. Fint. God aften. Vi kommer fra TV MidtVest. Vi tænkte, hvis I ville give kaffe, så ville vi give kage. Tak, det vil jeg da. Du er lidt hæs, og du bliver forkølet. Ja, ja. Må vi komme indenfor? Ja, værsgo. Det er da en stor bedrag. Nej! En stor bedrift. Ja, stor bedrift, I har herude. Ja, det er sådan. Har I dyr og sådan noget, ja, eller hvad? Ja, ja. Det kan være, vi må kigge. Ja, ja. Hvad har I af dyr? Vi har mest gris. Mest gris? Ja. Hvor mange har I dem? Knap 3.000. Hold da op, er det ikke mange? Jo, men det er så mange, vi har. Hvad har I ellers? Så har vi nogle chinchilla. Hvad er det? Det er sådan nogle små dyr. Dem kan I få at se. Ja, lad os gå og kigge. Hvor længe har I boet på gården her? I 30 år. I 30 år? Ja. Det er måske sådan en, der er gået i arv. Nej, det er nu ikke. Det er ikke? Nej. Aha. Passer I en alene? Ja, det gør vi nu da. Det synes jeg da er imponerende med 3.000 grise, var det ikke sådan, ja, du sagde? Jo, det var så. Nå, det er sådan nogle fyre her. Ja. Hvad bruger man dem til? De blev pelset, og så blev de solgt på auktionen i Glostrup. På samme måde som mink, de blev solgt. Nå, den der sød. De første vi fik, den fik vi fra Edom. Den ligner lidt en kanin eller sådan noget, gør den ikke det? Jo, lidt. Dengang at mink, de var dyre, der var dem her også dyre. Der kunne de koste op til 600 kroner. For sådan en der? Ja, men nu får vi omkring 200. Ja. Avler I den selv, eller hvad? Ja, det gør vi. Kan du ikke se, hvad den ligner, Vibeke? Den ligner vores mikrofon. Ja. Ja, den gør så. Det kan være, vi skulle bytte. Jeg vil sige, den er lidt pænere. Det er ja, men den her er den mest bløde. Det er helt sikkert. Der var også styrke. Ej, det var da ellers noget af en hund. Ja, og hun gør ingenting. Er det ikke en vagthund? Ja. Ah. Det skulle jo være den der, ikke? Den er for rar, eller ja, hvad? Ja, den er for rar, ja. Nå, der er sådan en lille hus, de bor i derovre, ja, så. Ja, så. Ej, hvor er de søde. Ja. Hvor mange er der? Der er 5. 5 stykker? Hvor gamle er de? De er lige 3 uger. Ej, hvor er de søde. Kan jeg prøve at tage en ud? Hvad skal der ske med dem? Munde, kom her. Skal I beholde dem? Nej, vi skal højst beholde en. Men I skal have en? Ja, det skal jo nok, ja. Hvad så med resten? De skal sælges. Kan man godt komme af med sådan noget? Ja, ja. Det kan man sagtens. Jeg er næsten nødt til at prøve at holde den. Ja, det er du nødt til. Ej, hvor er det så. Den har fået øjnene af det hele. Ja. Nå, nu tager jeg altså en stor stykke. Jamen, det skal du egentlig også gøre. Vi skal ikke være med os igen. Det var godt.